han inde hos dig, eller hvad? Ja. Men jeg røg det jo ikke der. Så bare du og du morgen. Han kommer ud nu. Kom ind igen. Og så henretter han. Det er det, der sker. Nice. Ja. Yeah. Det var det. Det var det. Ja, fordi han hoppede ud for at skyde dig, og så henretter du, og så vendte han bare op. Og så hoppede han ind igen og henretter mig. Det var godt nok nederen.